Denne video præsenteres af Checkin.dk. Ja, vi ses. Lars, Jonasen er her ikke igen i dag. Hvordan ser du sådan ellers kampen uden Jonas i dag? Jamen, jeg ser en kamp, hvor vi havde fokus på vores opbygningsspil, og det fungerede fint i første leg, og så kommer vi lidt uheldigt bagud, og så bliver det sådan lidt, nu vil vi selvfølgelig gerne have et resultat med hjem, så det glemte vi lidt det sidste. Og så er det i hele anden leg, der er en total mørk bane, hvor der kommer mange fejl, fordi man ikke kan se noget hen over midten. Nu I kommer bagud, men Dennis Høgh, han scorer så på hovedet. Hvad har du at sige til det, hvis du ellers kunne se Dennis' mål? Jamen, jeg synes, opspillet så fint ud. Samler det i den ene side for skiftet til modsat gennembrud, som vi arbejder med hver gang. Så det er, som det skal være.